Det er lidt irriterende, Jan har den der. Altså, den er virkelig en fuld side. Ej, folk for satan. Din storbystemme. Frihed og fællesskab. Der har vi jo. Mere metro. Mindre trængsel. Den retskaffende djøffer, der går ind for skjult partistykke. En ægte liberal. Kan man få sådan en her for under 20.000? Nej, det kan du ikke. Det kan du ikke? Nej. Det her, det så den... må det jo fremgå på en eller anden måde. Det her, det er sgu en dyr side. Ej, jeg tror, Jan han vælter sig i penge. Det håber ja, han jeg tænker også, han bor på Frederiksberg. Jeg tror sgu, det er vores boys derovre. Tager vi Kofods bus? Det håber jeg. Jeg håber, vi kan få lov at flå en eller anden streamer af. Vi har jo købt en A-bus. A-bussen, det er dem, der kører længst. Og det er dem, der har flest stop. Jeg har pendlet med femmeren i mange år, Esben. Ej, ikke mange år. Et år, så begyndte jeg at cykle. Men det er den værste også, 5A. Så den har vi ikke købt. 5A, det er altså det er som at løbe igennem Mogadishu nøgensmurt ind i honning. Er det den her, der er vores? Ja. Ej, hvor er det godt. Wow! Skide, det er lige den, vi har drømt om. Ja. 1158. Man kan godt se, at det har været den skyld i et par trafikuheld. Der, hvor der er en cykel, der lige knaller hårdt til spejlet. Fuck you. Ej, den kan mærke. Den bliver rigtig god. Ja, det bliver kæmpestort. Den bliver rigtig god. Den bliver kæmpestort. Ja. Ved du, hvad det bedste er? Nå, hvad er det ved hele det her projekt? Det er, den her gang, der er der ikke en eller anden fraværende redaktør ude på DR, der kan skælde os ud i pressen uden at kende fakta. Der er ingen, der kan hive plakaten af. Det er så godt. Vi kalder den Irene. Siger vi ikke mere. Må jeg hjælpe med at hive af? Ja, så kan jeg bare lige rive den der snips. Og det er ligesom, når man har et lækkert syltetøjsglas, man skal bruge igen, ikke? Ja. Der vil jeg jo bare sige acetone. Det er godt. Så. Så er der ren bus at trutte i. Ja, nu kommer acetonen. Hvad sagde jeg? Skal vi lige se, hvad der er under køleren? Ja, ja, ja. Det vidste vi godt. Ja, det vidste vi. Det er jo en femcylinders. Ja, der har vi... Der har vi en kilerem og måske en benzintank og... Ej, det tror jeg selv. En lille benzin, så jeg kører meget langt på literen. Ej, det her, det er jo nitro. Det er jo nitro, så når du skal køre rigtig hurtigt. Nå, ligesom i Fast and Furious. Ja, så kommer der blå ud. Norsgassen. Ja, Norsgassen. Jeff, det kunne være fedt. At gå fuld Fast and Furious på bussen, så den bare kørte 180 op ad Nørrebrogade. Sådan føler man jo nogle gange, når man er passager, at det går sådan. Den satser vi på, at den ikke klapper op. Hvad? Jeg havde altså været mere sensitiv. Men jeg tror også, det er meget... Jeg tror ikke, der er mange virksomheder, som selv kommer ud og står og overværer det, for ligesom at være sikker på, at det gør. Det forstår jeg. Så jeg tænker, det forstår jeg ikke. Har de så mange ekstra pres? Jeg troede, at vi var sådan rimelig godt kørende budgetmæssigt. Jeg tror, vi har et større budget end Jan Evensen. Nej. Det viser sig, at tyskerne siger, at vi skal have dem her på. Men det er fordi, det er tyskerne, der åbenbart ejer Arriva. Det er Deutsche Bahn, der ejer det. Det vidste jeg ikke. Men det er det åbenbart. Men der har lige været en mand at sige det. Vi skal have den på. Hvad mener du? Tyskerne bestemmer da ikke, hvad jeg skal have på? Det gør de. Det gør de her. Det bliver du nødt til at forklare mig. Det er fordi, tyskerne ejer vores busser, åbenbart. Og så det er også dem, der ejer den her rangeringsstation. Så derfor så er den ser fed ud til dig. Det ligner jo din egen. Jeg troede, vi vandt i 45. Jamen, som man siger, man skal altid gøre, hvad tyskerne siger. Det er meget fed, egentlig. Du har ikke set den der video, der haver internettet i tiden? Hvad? At Drake har købt sit opfly. Nej. Men jeg er jo ikke på nogen sider, hvor sådan noget heroppe. Ja, men den... Ja, men, ja. Hvis du er online, så er du næsten ja, på det, en side, ja, hvor det er heroppe. Jeg har simpelthen købt sit eget fly. Altså et stort flyver. Det er meget forskellen på os og Drake. Det er, han køber et fly. Køber en side af en bus. Vildt. Men han er ikke også ældre bus. Ikke særlig meget, desværre. Han er dog ingen online. Men det må være fedt at købe sit eget fly. Ja, han står, så har det ret fedt over det. Det kan jeg godt forstå. Prøv at se også op på halefinden der med hans logo. Bedehænderne. Ej, det er desværre rigtig fedt. Vi kan også få det der musik. Vi kan få lagt det samme musik ind over. Ja,
altså, vi har jo Rune Rask beat. Præcis, det har han ikke. Lave, ikke. Så skal man bare stå sådan lidt Drake. Så kan man godt stå sådan her vores... Åh, se lidt ked af det ud. Lidt væltsmert, så... Det er svært med den her vest, selvfølgelig, men... Nej, nej, Drake han går sygt meget i sådan noget her. Okay, hele hans world tour, der havde han... Ja, præcis. Jeg købte en bus. Præcis, jeg er lige løbet tør for vand. Det er min realiserede vand til kaffemaskinen. Men vi har købt en bus. Løbet tør for vand? Vi har puttet demineraliseret vand i. I hvad? Kaffemaskinen. Espressomaskinen. Så den ikke kalker til. Jeg er løbet tør. Kom og se min bus. Ligesom Drake. Drake han har jo også den her til bare at putte mønterne fra hans koncerter. Og pladesal og sådan noget. Du står, der er kun én kø. Putter du her i. Men altså ja, her er bussen, som vi har købt. Det er jo beat-laboratoriet heroppe. AUX indgang. My beat lab. AUX indgang og ja, FM. Der er det hele. Der er det hele. Det er nogenlunde samme setup som i min bil. Ja. Altså teknologisk. Ja, det er det faktisk. Du har også sådan et gearskift her. Ja, drive, neutral reverse. Ja. Det er det eneste, jeg skal bruge. Her det er jo business class sæderne forrest 1A, 1B. Så har man sæder her. Her kan man sidde ned, hvis man er gammel. Ja, eller en uopmærksom skider, rigtig, kan man også bare sidde her. Og hernede, det er jo hernede, bøllerne sidder. Ja, det er hernede, rigtig bøllested. Nej, det er sgu en meget god bus, vi har købt her, det kan jeg mærke. Jeg synes, vi skulle have købt alle sæderne også ombetrukket. Ja, så er det en helt anden pris. Jo, men igen, ikke? At give plads til andre, når man er på sin egen planet, det er god stil. Den resonerer jo hos mig. Ja. Men det er jo fordi, der tit sidder en fed idiot på ydersædet og ikke rykker ind. Hvad, apropos, kan vi lige tage forbi Juno på vej væk herfra? Hvad kan vi vel sagtens? Er det onsdag? Ja, det er onsdag. Det kan vi godt. Jeg er sulten. Skal vi lige tage på Juno? Det er klar på. Lad os gøre det. Ja. Lad os gøre det. Tror du, vi kan få lov at beholde vest? Ja, vi tager vesten med, ikke? Vi kommer tilbage med dem. Det er som om, når vi kommer i de her veste på Juno, så må vi gå foran køen. Eller også så tænker dem inde på Juno, hold kæft, de offentlige ansatte tjener meget, siden de kan købe bagværk her. Vi skal have lidt af hvert. Fem snore. Ja. Og en pistache croissant. Og en almindelig croissant. Og sådan en sesambolle med ost og smør. Tak skal du have. God dag. Tak. Hej hej. Hvad fantastisk vejr i dag. Der er altså noget om det, at offentlige ansatte tjener for meget, når de er over til at købe bagværk derinde. Og køre Audi. Kæft! Hvis folk ikke lige ved, hvem de er, så tænker de bare, okay, nu stemmer jeg Liberal Alliance. Det kan ikke være rigtigt, at de i arbejdstiden tager på Juno og småser den med pistache croissanter. Inden i den store kører væk i deres smukke direktørbil. Altså, sikke et værk. Også fordi, den er jo... Altså, jeg synes jo helt objektivt, at det er jo en af de flottere busreklamer, jeg har set. Selvfølgelig er det det. Indiskutabelt. Altså, simpelthen det flotte skrift og, og vingerne. Det er skideflot. Der er noget tegneserie over det. Og de er stadig også rigtige. Og det på kører. Mange niveauer. Det er også fedt, det der, vi sætter barn, det, hvis de har stavet os rigtigt. Jamen altså. Altså, man siger, vi har jo sat barn rimelig højt sidste gang, vi dækkede valg, ikke? Der slog vi det her to på seertal med en dårlig internetforbindelse og YouTube. Jeg ved ikke, om det er at sætte barn højt. Nej, men det er stadigvæk fedt at sige. Ja, det er det. At man slog Klemen og alle de andre. Vi prøver igen. Altså, ambitionsniveauet, vores ambitionsniveau er i hvert fald vokset. Man kan sige, det er blevet scoret med 20%. Altså, vi har fået tilføjet 20%. 200% i økonomi, ja, skulle jeg til at sige. Ej, fuld busside, højt humør, valg amok. Ja, valget i 2044, der køber vi samtlige Arriva-busser i Danmark hele valgkampen. Kæft, det bliver dyrt. Ej, det er super duper, det der. Valg amok. Nu køber vi det om podcast, Peter. Jeg vil høre, om I har åbent i dag. Det er fordi, jeg skal sende valg i aften, og min gode kollega Peter, han mangler simpelthen en hvid skjort. Han er vokset for meget. Jeg håber virkelig, du er ved at ringe skjorten ind til mig. Jamen, det er perfekt. Vi er der inden for en time tid. Strålende. Tak. Hej. Hvad så? Garotkin, han kan godt åbne op. Hvem er Garotkin? Det er sådan en gammel herretøjsforretning. Den har ligget 100 år på Frederiksberg, så den lige flyttet. Nå, fedt. Åbner han for min skyld? Jamen, han går rundt og ned og bakser. Nej, hvorfor kan du ikke bare sige, at han åbner for min skyld? For helvede. Jamen, den er ikke åben, så de skal nok åbne op for os. Jamen, du skal ikke sige, at han er der i forvejen. Nå, nej. Han kommer derned nu. Det er fedt. Det kan jeg lide. Det står bedre til mig. Så lad os da gå hellere komme der og stærk dig, sgu. Proper. Jeg kan gøre det samme for dig, hvis du en dag står og akut mangler et par Yeezys på en helligdag eller sådan noget. Og lige nu har jeg bare futterne. Altså en mand, der hviler i sig selv og tager sådan nogle sko derpå. Ja, det er demokratiets festdag. Det er det for alle. Nu skal vi op og skaffe en skjort? Jamen lad os da gøre det. Vi kører.
Hop op. Skal jeg bare hoppe op bag bagsmækken. Kører vi ned og henter en skjorte, så kører vi ind på Christiansborg. Ja. Vi skal også lige få ned printer, hvor jeg kan printe nogle noter. Ja, jeg skal også lige hente resten af uniformen. Der er dresscode. Har du stemt? Nej, ikke endnu. Det er også lige meget. Høres man slet ikke. Det er jo bare én stemme. Det tæller ikke. Så har vi haft dem. Ej, der er også hvide bukser. Det får jeg handle. Goddag. Goddag. Hej. Peter. Hej Peter. Og vi var lidt beknibt med en skjort. Ja. Jeg havde ikke lige forstået, at grundlovsdag det var sådan noget, man holdt lukket på. Nej, så... det havde jeg heller ikke helt selv. Nej, altså, nej. Det gjorde vi så. Han siger, at du er mega bredskulder, det tror jeg altså ikke. Så bredskulder du heller ikke. Kender du det? Jeg fandt uniformen frem i går, så lige blev den 5-6 kilo tungere siden sidst, jeg havde den på. Så ja. Ja, så må jeg også få en skjort, altså hvis det er sådan, vi leger. Nej, hvis du må få en skjort, så må jeg også få en skjort. Sådan er det. Nej, selvfølgelig giver jeg ikke din skjort. Jo, du vil trække det fra. Det kan du da også. Nej. Du køber din skjort. Du køber din skjort, jeg køber min skjort. Ej, hvorfor ikke? Ja. Jamen tak for det. Selv tak. Ha' det godt. Fornøjelse. Tak fordi du lige kunne komme og stå. Fedt, du redder os. Ha' det godt. Tak for at I kom. Skal jeg bare hjem og finde slips? Dem kan jeg trods alt stadigvæk passe. Ja. Husk en ordentlig knude. Jamen det lader jeg Esben om. Det lader jeg Esben om. Det kan jeg ikke finde ud af selv. Det kan jeg lige så godt være ærlig at sige. Og jeg tror også, jeg har nået en alder, hvor jeg kommer ikke til at lære det. Nej, nu er det også lige. Når det er over 30, så er der ting, hvor man bare må sige, ja. Det bliver ikke mig. Jamen det er det. Du skal ikke prøve at lave om på hinanden. Også fordi, det er også en af de få steder, hvor du stadig rigtig kan føle dig nyttig i vores forhold, tænker jeg. Ja. Og så er det jo igen. Og så står du der. Jamen det er mig. Det er mig med slipseknuden. Powerpoint, slipseknuder og få åbnet en tøjbutik. Allez. Jeg skal lige hjem og have resten af pingvinen på, men så tager vi derind. Export, baby. Vi skal også lige have nogle panodiler på vejen. Ja, jeg tror også lige, vi skal røve et apotek. Og lige noget i præn. Noget clear eye. Ja, noget symelin. Penicillin. Jamen, jeg har penicillin. Der er nogle stikpiller, sådan nogle diklon, de tager altså også lige toppen. Stikpiller? Ja. Jamen, hvis vi er helt presset. Jamen, jeg har haft så meget med numse. Så kører vi lige. Jeg har haft dumme numse i en uge. Skænket. Du havde det på i 11. Det må ikke selv huske, men det kan vi andre. Jamen, det er godt. Det er... Og det er mit valgslips nu. Vi kommer kun frem til det. Hvad, hvor sender vi? Det er på nettet på vores side, valgabok.dk. Okay. Men det er fordi, vi kan ikke overskue, at de er faktuber. Altså, det kan selv forstås. Det lyder ikke rigtig fedt. Det er derfor, vi har en hjemmeside. Vi er YouTuber. Jamen, det er det. Og det kan vi ikke. Altså, ja. Jamen, det føler jeg ikke, jeg er. Det er der jo andre i det her valg, også. Men det er det. Altså, vi har bedre udstyr. Det er væsentligt. Ja, okay. 5, 4, 3, 2, 1. Så det kom. Godt kom. Så er det ja. Ja, tak. Velkommen. Velkommen, velkommen til Val Amok 2019. Klokken er... Ja, godt og vel syv. Godt og vel syv. Godt og vel syv. Derude. Vi kan godt se, der er fart på chatten. De næste mange timer skal du tilbringe med os og gæsterne her i studiet. Vi er inde på Christiansborg. Det er demokratiets festaften. 5. juni, grundlovsdag. Hvad giver du mig? Prøv at høre. Jeg stod op i morges og blev sgu helt sådan... Og nærmest rørt, da jeg gik over Dronning Louises Bro. De store flag var hejst, og jeg skulle stemme, og wow, sikkert da vi skulle sende valg amok. En exit poll, det er jo simpelthen der, hvor man spørger folk, lige da de er kommet ud af båsen, hvad har du stemt, Claus? Hvad har du stemt, Dorte? Og de siger så Venstre, hvis de står over i Herning. Og det har vi så også gjort. Du har gjort det på Frederiksberg, jeg har gjort det på Nørrebro. På den måde har vi ligesom fået dækket hele Danmark af, føler vi. Ja, det må jeg love for. Jeg var nede cirka 9.30 og stemme. Jeg blev forulempet, vil jeg godt gå så vidt som at sige. Inde i stemmeboksen, der kom en ekstremt gammel dame ind med fire pomeranier i snor.
Der er ikke lige at se, at jeg stod derinde, fordi... Hvor stor er en pomeranier? Ekstremt lille. Kan jeg lige google en pomeranier frem? Men så kan jeg sige imens, og hun, jeg forventer lidt et undskyld, eller lidt ligesom hvis man kommer til at åbne en toilet der, hvor man har glemt at låse, en eller anden form for, skal vi sige, form for anerkendelse af, at man har begået en fejl. Det fik jeg ikke. Til gengæld så vendte jeg lige tallerkenen om og sagde, hvad har du tænkt dig at stemme? Altså var det sådan nogen her? Ja, præcis. Nej, det var færdigt. Og hun siger, konservative. Der er 13 partier på valg, og nogle af dem vil gerne ind, nogle af dem håber vi ikke kommer ind, det skal vi også nok komme ind på. Derfor har jeg spurgt 13 mennesker nede ved valgstedet, hvad de stemte. De jeg går ud fra, at de var ærlige, fordi 8 af dem de stemte på konservative, så var der 2, der stemte på radikale, så var der en på venstre og en på Danishes Folkeparti. Så ud fra den lille exit poll på Frederiksberg i mit lokale, så er der jo blå. Der er faktisk en... Ja, der er jo faktisk absolut flertal til konservative. For helvede. Men du havde en lidt anden oplevelse ude på Nørrebro. For jeg skal stemme på Nørrebro i Nørrebrohallen, og jeg kommer også ind. Der er ingen kø. Der er ingen pomeranier. Det tror jeg ikke, der er nogen, der har på Nørrebro. Der var en ATV, og det vil jo vide folk, der har lyttet med. Det var Ibrahim. Selvfølgelig var han også. Han skulle også stemme, og det synes jeg er godt for demokratiet. Det er super godt at vide. Det borger faktisk for stemmedeltagelsen, ja. at når Ibrahim stemmer, så stemmer vi alle sammen. Jo, jeg tror også, vi må sige med højredrejningen i mente, hvis det muslimske mindretal ikke kan nå sig sammen til at stemme ved det her valg, så fortæller de næsten også faldskærmsløsningen. Men det skal vi nok snakke mere om. Det kommer vi til. Esben, ja. Som jeg altid spørger dig et fodtrin inden for en maratonudsendelse på 20 timer. Og du ved også, det er mit cue til, nu har jeg ikke mere at sige. Hvad ved vi egentlig om det valg her? Jeg er så glad for, at du spørger. Hvor står vi henne? Jeg er så glad for, at du spørger. Vi ved ikke et skid endnu. Kæft, hvor du krabber afsted. Det er så useriøst, det her. Vi var enige om, at det her skulle være valgdækningen, hvor valg amok for alvor kom op på siden af TV2 og DR. Godt nok, så er vi nogle af 500 medarbejdere i undertal, men du behøver fandme ikke kravle rundt, som var det parkour. Så er der jo lip. Altså lige bare Rally Aktie bliver jo myrdet i det her valg. Altså lidt træk den lige ud. Det her, der kunne stå som man siger. Der kunne stå alle deres vælgere på den der. Det her, jeg kan ikke forstå, at når man er så kreativ her i sit valgmateriale, at man så simpelthen ikke får et bedre valg. Mange har undret sig over, hvorfor Claus Riskær Pedersen, en meget folkekær og en kontroversiel forretningsmand, der har et stort hjerte for politik, han klarer sig så forbandet dårligt ifølge meningsmålingerne, når han nu samtidig med længder helt objektivt har været den mest saglige, rolig, beherskede, fattede og fornuftige at høre på i de mange partilederdebatter, der er løbet over skærmen de seneste 4 uger. Vi har virkelig gransket vores sjæl og brugt vores efterhånden ekstensiv politisk ekspertise på at komme med en analyse, der er retvisende, som ikke er brugt til noget. Og jeg ved ikke, om du vil løfte sløret for det, Esben. Og det er jeg glad for. Jeg er glad for, at du lægger nord til mig. Han er for høj. Det er simpelthen for høj. Vi havde også håbet at få Claus Riskær Pedersen i studiet her i dag. Som I kan se, vi sidder oppe i, hvad hedder det, Vandresalen på Christiansborg? Ja, Vandrehallen. Vandrehallen. Lad være med at flyveknæppe mig på den måde. Du spørger mig. Så siger jeg det. Det var for... Du ved godt, hvor... Nej, hvor er det faktisk. De står et stenkast fra, hvor vi sender nu, altså Jesper Steinmetz. Du kan lige prøve at filme derhen. Og det synes jeg måske er vigtigere end så meget andet. Det er vores strategiske placering her, fordi derhen der er Venstres gruppelokale. Der er altid gang i en form for utroskab og en julefrokostagtig stemning med store fadøl i popglas. Herovre bag ved os, Thijs, du skal lige rotere en gang. Der står Kim Bilsø Lassen, PT, og interviewer Bertel Haarder og Mogens Lykketoft. Og altså, der simpelthen har... og nej, det er ikke en TV2 Charlie-udgave, snobberne, de er ved at optage. Det er sådan, de går klædt. Det her, det er Stig Grenov. Han var indtil for nylig formand for Kristendemokraterne. Parti, der står meget stærkt ud i Ringkøbing-skæren. Så gik han af, fordi han ikke kan formulere en sætning. Skråstreg, han sagde, han havde stress. Ja. Og så han tog overlov, så lod han en ung, lidt mere julefrokost-appellerende pige komme til. Elisabeth Arden hedder hun. Så gik der en uge mere valgkampen, så glemte Stig Grenov, at han var gået på orlov, og så kom han til at sige, at damer de fik abort bare for at føle sig frigjorte, og så røg de tilbage under spærregrænsen i far. Han tog det lige på Twitter. Skal vi ikke igennem flere? Nej, for jeg kan se, at vi står simpelthen klar med valgets første gæst. Nej, okay. Og så tænker jeg, at vi kan altid komme til alle de andre psykopater. Ja, nu skal vi til det. Michael, hvad kommer der til at ske i aften? Det bliver en vild aften. Okay, det bliver godt. Den sjoveste, mest spændende, mest spektakulære valgaften, der har været i siden Uffe Ellemann tabte til 36 forhyrter på Færøerne. Okay. Hvorfor? Fordi det ser jo så klart ud. Det ligner jo Socialdemokratiet bare. Det er ligesom vi sagde, at vi får de trofaste seere, der var med i USA, så er der jo ikke noget, der er givet på forhånd. Det er jo det. Og det er jo det, erfaringen tæller, ikke? Hvor er det varmt, så? Det er helt... Men respekt for, at I beholder jakkerne på. Det er godt gået. Ja, kl. 8.
Klokken 8. Det er 5 minutter, så er der exit poll. Ja, så må du tage den af. Hvis I savner lidt saglighed undervejs på aftenen, så er Michael Stormufti over på bt.dk. Jeg vil anbefale det, fordi det kommer til at tage en skarp drejning til det værre rent fagligt, nu når han forlader os. Ja. Det kan vi godt være ærlige at sige. Ja, Esben, vi skal lige have en hat på dig. Jeg skal ikke have hat på. Det er jo du, der er jo lidt Trump over hatten. Ja, der er også lidt Pugeria-barnet i Jesper fra TV2. Det er der. Men så kommer TV2 og filmer mig. Sådan er det. Ja, men der vil vi gerne sige, at til dem, der bliver fornærmet over den slags, vi er faktisk tæt på at være et 100% minoritetsindækket medie. Vi har en tydeligvis handicappet herovre, der styrer hele showet. Det er Rasmus. Ja, han er den vigtigste mand. Vi har Thijs bag kameraet, som også må være på en eller anden form for offentlig forsørgelse. Vi har Annemette, der er kvinde. Esben er jøde. Vi mangler en lesbisk og en homoseksuel. Og så mangler vi måske også en, der er marginalt mere borgerlig end os. Og det kunne være vores næste gæst! Hvorfor vil du i Folketinget? Det vil jeg, fordi efter 10 år i Europaparlamentet, du ved, så synes jeg, at det er på tide at vende tilbage. Jeg har jo siddet her før. Ja. Kommer der stik flæsk til dig? Ej, det er sgu til os alle sammen. Søde altså. Valgflæsk. Det er fra Rio Bravo, så det har også lidt politisk rigtigt over sig. Ja, men er det fint. Jeg kan se, at du står, Rasmus Paludan, simpelthen for en dangletær, hvilket er... Der er en helt sikkert ikke råd til at overnatte. Jeg kan forstå, at han har simpelthen kørt en tidlig aftensmad på dangletær, hvilket det altså... Det vil man jo anerkende. Overhovedet ikke harmonere. Vigsemaden. Jeg håber, han har fået den presset af. Vigsemaden på dangletær. Nå, Canale Press. Har du fået Canale Press derinde? Altså, jamen, det er en fantastisk ret. Det er noget af det mest forrygende. Og hvis de var på Just Eat, så kan jeg garantere for, at jeg havde bestilt. Det er, fordi jeg er så forblændet af den der døde presset an. Jeg synes, det er et fantastisk apparat. Det er jo derfor, I er nødt til at have mig som en mere fast tilknyttet korrespondent. Ja, vi skal nok rette op. Men du deler den taburet med en anden gammel, rigtig god ven. No problem. Kan du gætte hvem? Åh, der er jo mange. En gammel, du rigtig god... Du rettede tit hans grammatik. Nå, Dan. Ja. Jesus Christ, kan vi lige få en pause? Nej, vi skal ikke have nogen pause. Vi har snakket non-stop i en time. Det er jo ikke en skid. Det er jo bare en normal podcast. Hvad med Rasmus? Han skal også. Han er handicappet for helvede. Du kan da ikke køre ham sådan. Du rider ham så meget. Overhovedet ikke. Dit møgsvin. Er udstyret at køre. Han skal da ikke noget. For eksempel har vi jo taget kristendemokraterne. Kommer ikke ind. Og du ser jo kraftigt ud til, de kommer ind. Nej, det er løgn. Altså, kæmpe så problem. Der mister du 50, mand. Fiv der. Ja, der kan man sige, med Otze udviklede sig faktisk, så I spillede det til 1,85. Ja. Og Otze lukkede i 1,75. Så det er jo ud fra et oddsmæssigt perspektiv et ganske udmærket spil, jeg har stået med. Okay, men de kommer simpelthen ind. Så bliver den frie abort jo afskaffet i morgen. Og det er der jo nogen, der vil være træt af. At de får ikke 90 mandater. Nej, men jeg tænker, det bliver fire gode. De får lige en mærkesag. Det bliver fire gode. Jamen det er det, og fire mandater, det er jo nok. Også fordi, hvor mange påvirker det egentlig? Jamen det er at rigtigt. Man ikke længere må slå baby ihjel ind i maven. En del. Åh, for helvede, pomeranier. Hvorfor har du pomeranier? Det var fordi, vi skulle se, hvordan pomeranier så ud. Jeg var i tvivl. Bob. Det er en useriøs valgdækning, mens vi sidder med en kompetent mand for os, og du så har pomeranier på hele skærmen. Ja, det er det. Og hvad med de exit polls? Nettet har det lige lidt tungt. Jeg vil have strøm på min computer. Der er masser af strøm. Nu skal du holde. 0712. Ja, jeg sagde min kode på tv. Så må jeg jo komme herind og prøve at stjæle den. Altså, som om... Hold nu op. Jeg skal nok skaffe net. Se du der net? Jeg skal have noget strøm på den her. Der er strøm på den. Hvis du siger, du skal have strøm på den computer, ikke altid, så skriger jeg. Der er strøm på den. Ja. Det er også her, I bliver... Det er jo, Hans Engel står ude på TV2 og eksploderer. Det er jo sådan her, det ser ud, når man ikke har 600 mennesker ansat som... Nej, men Jonas, det er okay, der er bare strøm på. Men det siger vi ikke på TV, for så ligner det, at jeg er en idiot. Mit net er røget, og den sidste side, jeg var inde på, det var ditoverblik.dk. Og det var, fordi jeg skulle lige se, hvad Dansk Folk... Nå, men bare fordi jeg vælger nogle troværdige nyhedskilder. Der står DF for et skide godt valg, alt taget betragtning inden, kan jeg fortælle dig. Du ligner en idiot. Ja. Sådan er det. Jeg tror snart, at vi må... jeg siger ikke, at vi skal have en pause. Jeg siger, at vi skal vende kameraet over på Kim Bildsøe Lassen. Og så bare høre lidt, fordi det her, det er sgu ikke holdbart. Du skal ikke stå der med en orange tus. Altså, du ligner noget, der har fucking løgn. Ja, nu får jeg det her til at fungere, mens du sidder og bøvler. Jeg skal være ærlig og sige, jeg fatter ikke, at I gider at se med derude. For det gør jeg jo åbenbart. Nu er der hul igennem. Peter. Du kan ikke stå sådan der, vi får gæster. For helvede. Okay. Vi sæt dig ned. Ja. Vil du starte med at præsentere manden? Din kæmpe amatør. Du har da lige præsenteret manden. Jeg sagde bare hej Dan. Nå okay. Stærk præsentation. Så præsenterer jeg lige heroppe i det fine kamera. Nu har vi nemlig besøg af tidligere madens og vores allesammens minister, Dan Jørgensen fra Socialdemokratiet. Velkommen til. Tak. Ja. En gammel ven af programmet. Og du var også manden, der kårede nationalret til stor irritation for nogen, men til enorm morskab for alle andre. Det var strengt taget danskerne, der kårede den, men ja. Præcis, det var dig, der ligesom fandt på det. Godt høre, socialdemokrat. Og det var den her, der vandt, ikke? Stik flæsk med besættelser, var sjovt. Ja. Dan, hvis vi skal prøve at kigge lidt på dig og dit politiske virke. Vi har jo kendt dig i mange år efterhånden. Ja. Og vi har også lige haft besøg af en af dine gamle venner.
gamle kollegaer. En mand, der har for vane at rette din grammatik. Morten Messerschmidt. Ja. Altså, vi har haft en elektriker som forsvarsminister. Han hed Peter Christensen. Nu har vi Claus Hjort Frederiksen. Nu har jeg været til session i det danske forsvar. Han var blevet frasorteret som den første. Hvordan kan du give nøglerne til det danske forsvar til en mand, der ikke kan tage en armbøjning? Nå, sådan nogle ting, tænker, de harmonerer ikke med den verden, vi lever i, Dan. Og der blev du nødt til at oplyse mig og Esben om, hvad fanden det er for et hattetræk, der foregår. Nu skal du være minister lige om lidt igen. Nej, men det vil jeg ikke. Jeg vil bare sige, nu har du for meget overbevist. Jeg vil nu i al fremtid kæmpe lidt mere for respekt for specialisering. Ja, det. Vi har jo noget, der hedder Kim Bilsø Cam, hvor når vi går lidt for meget i stå herover, og der ikke lige kommer oplyste gæster som dig, så peger vi bare over på Kim Bilsø. Altså, og så, se, nu gør vi det. Altså, Thijs er allerede på vej derover. Jeg skal bare sige ordet. Kim! Det er sjovt! Kim! Hej Kim! Er det genialt, Dan? Det er fantastisk. Så har vi lidt indhold igen. Prøv lige at vente om. Ej, nu er det. For brødringen er total. Det er helt stand-up guy. Tilsammen så har I jo 35% af stemmerne. Altså, det var godt. Det var godt. Målinger siger lidt noget andet. Altså, okay. Det var Dan og mig, så vi har lige snakket om, at der er jo plads til nye partier i tiden. I to kunne jo godt mødes. Ja, lav nu bare et parti. Det tror jeg ikke. Det er jo det samarbejde. Du kan stå for alt med miljø og dyr. Du står for grænser og EU. Morten står for grænser og vi. Jeg er der nu, hvor altså alt. Jeg kan ikke knap noget op nu, eller sådan noget, fordi alt er flydende. Jeg er også en lummerkal. Jeg er fugtig overalt. Kan vi åbne vinduet, eller hvad? Nej, det kan man ikke. Altså, man må ikke åbne vinduet? Nej, det kan man ikke. Så går brandalarmen? Jeg har prøvet. Der er intet, der kan åbnes. Så skal vi i hvert fald have Claus Riskær til at hjælpe os, for der er meget højt op til øverste hasp. Han kunne stå med sådan en stor palmeblad og vifte os, uden man overhovedet kunne se ham. Du er for nærmest ret i din forudsigelse som venstre. De står lige nu til cirka 21%. Danmark har brug for en borgerlig liberal regering igen. Hvad har Danmark brug for? Riske, han kommer igen. Altså, vi kalder den. Det her, det er aftens første prediction. Kan vi få en breaking bjælke på? Så går vi i gult. Det er også på tide. Ja. Kør den her. Vi er gult. Riske kommer ikke ind. Er for høj. Den er god. Den der, den er købt. Undskyld, jeg er sikker på, at det du siger er spændende. Nej, det er men perfekt. Det du laver lige nu, Rasmus, det er godt. Og det skal vi have. Ja, kan det ses på seertallene, at vi er gået i gult? Fordi det er jo det, folk vil have. Eller så skal der bare mere gult. Ja, vi er på næsten 19. Der kan du bare se. Mindre med dig, mere gult. Må jeg knytte en kort kommentar for egen regning? Nej, jeg tror, vi tager en fælles regning. En fælles regning? Okay, fælles regning. På Esbens regning også. For 3 måneder siden, der var der et afsnit af debatten på DR2, hvor den retskaffende djøffer Jan E. Jørgensen brugte al sin taletid på at skælde Claus Riskær Pedersen hedder ære fra med argumentet om, at han ikke var værdig til at komme i Folketinget, fordi at han har været inde og sidde i forbindelse med noget erhvervssvindel. La la la. Fast forward 3 måneder til de sidste 4 ugers valgkamp, hvor vi har en også en djøffer, ikke så retskaffen som Jan E. Jørgensen, trods alt. Han har stiftet sit eget parti, der i sig selv er grundlovsstridigt. Han har stalket folk helt ned til 3-årsalderen. Han har tydelige nazistiske, fascistiske tendenser og ønsker at skampule grundloven til egen vinding, fordi at han er bange for folk, der ikke ser ud, ligesom han selv gør. Heldigvis. Hvilket jo heldigvis er meget godt, fordi han er kæmpe fucking heldigvis. Fed og ligner en på 80, så det er ikke sådan, man kunne tænke sig at se ud i en alder start 30'erne, eller hvor gammel han er. Ham er der ikke en eneste af de andre politikere herinde, der har forsøgt at skænde hæder og ære fra og sige, at du er ikke værdig til at komme på tinge, fordi, surprise, du er også kriminel, du er dømt racist, og du voldtager den danske politietat til egen vinding og knæpper ytringsfriheden alene for at få opmærksomhed. I øvrigt så har du slået en valgkamp om på at lægge noget lort op på YouTube til mindreårige. Der er vi jo så på mange måder på samme hold. Ja, der rammer men, vi. Men i øvrigt, der vil jeg bare sige, den reference, den mangler i forhold til Claus Riskær. Ja. Kan du lige, nu står du alligevel derude, for jeg føler jo, at vi er dem der ikke har haft nogen at danse med til skoleballet hele aften. Hvad sker der? Vi glemmer helt, vi sidder inde på Christiansborg. Jamen, det er rigtigt. Prøv at høre. Hvem kan du se? Hvad laver Kim Bilsø lige nu? Kim, han er Kim, han sidder og Kim sidder og ser fjernsyn. Ja, og godt. Ja. Og han licens, det er noget, vi giver til hinanden. Han ser trods alt DR. Han ser DR. Det havde været perfekt, hvis han så TV2. Det havde været breaking. Prøv, Peter, nu har vi skalaen her. Okay. Vi har oppe i toppen har vi bims, ned i bunden har vi ikke bims, har vi venstre orienteret, højre drejning. Ja, okay. Okay. Prøv, lad os bare tage den fra toppen. Ja, Socialdemokratiet. Ja, tak. De har jo trukket voldsomt til højre de senere år. Men de er jo et meget lidt bims parti. De er røvsyge, der er jo bims. Så meget styr på det. Ja, ikke bims. De er overhovedet ikke bims, men de er sådan et stykke herover. Ja, de lige til højre for midten. Ja, skal vi så ikke? Og det må de være. I'm so sorry. Finder lige en anden. Lige. Okay. Okay, så tager vi venstre.
venstre. De vil der er lidt mere fart på. Jo. Der er lidt mere fart på. Ja. Men de vil på en måde også næsten mere venstreorienteret. Ja, det altså. Men jeg tænker, de ligger meget. Altså. De ligger op, jeg vil sige, lidt op af skalaen. Lidt op af BIM-skalaen. Ja. Men slet ikke op. Altså. Nej. Igen. En anden farve. Ja, amatør. Der er jo mange, der spørger ind til Sneharen i Viborg. Og til jer, der vil vi bare sige, vi hører jer. Men jeg har insight fra Sneharen. Sneharen, han har promotet en kandidat. Han har sagt, hvem han stemmer på. Og det er selvfølgelig... Fut. Christian Pihl Lorentzen. Socialdemokratiet, Venstre, så har vi Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti! Oh. Højredrejningen, den er jo stadig mere. Ej, jeg vil sige, de ligger altså på linje med Socialdemokratiet og Venstre. De er simpelthen så store. Men så igen, lidt op ad BIM-skalaen. Jo, vi skal på den anden side af skalaen. Også fordi, at... Altså, fordi nu vi... Så. Hey. Bare fordi, at politiske landskab har ændret sig, så har landsbytossementaliteten jo altså ikke rykket sig en tøvel. Også fordi, så sent som i dag, der kastede Alex Arntzen, kulturordføreren, sig ud i forsvar her for de sidste stemmer, for at smørbrød skal være skattefritaget. Og det var så ikke en joke. Men det skal være lavet ind, der taler rigtig dansk. Så har vi SF. Rød blok af bøf. Rød bøf. SF. De er jo så lidt over i den venstre tæde. De er ikke rigtig interessante mere. De er jo bare kedelige. De er ikke rigtig interessante mere. Altså, de har Hønge, som er sådan lidt... Altså, han er sådan lidt... Men han er bare... Men SF er jo som SF altid har været. Meget frisøragtig i det visuelle udtryk. Og meget sådan luksus champagne hippie på politikken. De er som sådan en pool, man køber, hvis man har have. Ja, de er røvsyge. Men de er venstreorienterede. Ja, SF. Så har vi, Enhedslisten. Der er jo lidt mere op ad skalaen, fordi der er sgu lidt mere fart på. Og de er jo så en del mere. Jeg lægger dem her. Der er mange, der spørger. Altså, jeg vil sige, de to ting, vi hører klart mest om på hashtag valgamok, det er Sneharen, ja, og så at du mangler alkohol, som ørken mangler regn. Okay, vi får lige fundet noget alkohol. Der er flere, der efterlyser de små flasker til dig. Altså, ja. du skal have en kylling. Jeg ved, Jyske Vestkysten herovre, de opererer med sprut. Jeg kigger de var fuld hjemmefra, for det er for dyrt herovre. De har sprudt stående. Esben, vil du have et officielt valgresultat for Christiansø? Vi kaster os lige færdigt med diagrammet her, som vores søde seer har spurgt. Vi skal videre til liberale... Nej, konservative. Hvor skal vi placere konservative? De er godt ude. Nej, de er fandme ikke bims mere. Jeg ved godt, at Carter, han står over i hjørnet og venter på at komme til. De ligger vel nærmest... Altså. Det er jo det suverænt mest lødige borgerlige parti. Jo, der har ikke rigtig været nogen tossesager heller. Altså, Søren Pape har kørt stramt. Nej, stram det med snor. Brødkniven, det er jo en sækker blot. Søren Pape, Brødkniv Poulsen. Ja, ej, Søren Vaskes. Ham skal vi også lige have ind. Ja, ham fanger jeg. Jeg skriver til ham. Søren, kom jeg lige her. Jeg har set Christian Thulesen, han er lige kommet. Super glad. Han har kun fået halveret sit parti. Helt glad, hey. Kommer han bare ind. Har du skrevet til Mette Abildgaard? Nej, det skal jeg nok. Jeg var lige ude. Så skal vi have... Så! Liberal Alliance skal vi også lige have placeret. Der har jo været ret meget bims og ret højere. Det sætter vi... Nu, ved du hvad, nu skriver jeg... Sætter vi sgu her. Søren Pape. Hey. Kom lige forbi huset her. På favor. Fordi han er jo gift med en fra de varme lande, ikke? Ja, tak. Jo. Så kan det være, at han tænker, ej, det er sgu i år. Okay. Hvad? Nå, okay. Du skal bare hey. Jeg skrev hey, Søren Pape. Jeg tænker bare hey er sådan lidt for frisk, måske. Det er Dansk Folkeparti, der jubler, kan jeg sige. Hvad fanden jubler de over? De er altså bimlende vanvittige. Gud, apropos bimlende vanvittige, der gik Henrik Dahl fra Liberal Alliance. Og han er på vej til at finde sit kontor og pakke tingene. Jeg har min grafik. Fri abort i spil, den kan jeg lide. Det er, altså, eat your heart out, BT. Ja, okay. Der er vi fandme aggressiv. Så, nu kommer Dyreby. Ja, selvfølgelig. Ja, fair nok. Ja, det er fandme også for dårligt, hvis der ikke er snacks til Dyreby over ved BT. Hvad er de for? Skal vi sende noget ned? Skal vi lige bestille noget til Dyreby? Nej, du ved. Han har allerede lukket Metro Express for os. Vi kan ikke bede ham om mere. Nå, vi kunne sende noget ned til ham. Jamen, du kan bare spørge ham, hvis han er nede på Just Eat eller et eller andet. Så deler vi dig bare ud. Alle de der mennesker ligner hinanden, både mænd og kvinder. Det er noget med den amerikanske ambassadør. Altså, som ikke er Rufus. Nå, hende pornstjernen. Nej, hun er filmstjernen. Ja, hun er... Nej, der er du alt for lødig. Nej, den amerikanske ambassadør til Danmark. Ja, Carla Sands. Carla Sands. Hun har lavet frække film. Nå. Ikke helt frække, men sådan noget Susanne Bjerrehus. Nå. Altså Sengkants. Hun er også flot. Nej. Carla Sands? Hun er skideflot. Nå, okay. Ja, det var hun engang. Jeg synes, hun er flot. Ja, det synes jeg. Så må vi få hende ind. Hvis I i øjeblikket sidder og overvejer at sappe væk, fordi I synes, det er gået lidt i hårdknude. Så gør det. Rasmus, kan vi komme på min skærm? Fordi nu har vi længe. Vi var det første medie i Danmark, der dømte Claus Riskær ude, simpelthen fordi han er for høj. Og nu
nu har vi billederne fra. Ja. Altså, hvis nogen var i tvivl om, hvor høj Claus Riske er. Ej, se de vilde billeder. Derfor røg han ud. Ja. Så Just Eat igen. Vi lægger meget godt i mad. Ej, hvor meget har du bestilt? Jamen, det er det gode. Også fordi, det er fordi, siden vi startede med at sende, der har Kinkin åbnet 50 nye restauranter her i København. Ja, og så det var ikke, da vi startede i 12. Vi skriver fra, da vi startede valgaften. For vi startede valgaften. Altså, der er frontallaptrykkende lang tid, til vi får et resultat, vi kan bruge til noget. Så I kan godt lige bruge. Og så har man jo også lige kørt ikke god uge med dum numser, nu er det gået over noget feber. Vi skal bede om at have et gult skilt. Det er jo bare en fed arbejdsaften. Og så fordi der er så god cirkulation her, hvor vi sidder. Vi skal have et gult skilt, hvor der bare står, så varmt er der. Jeg føler virkelig, jeg sidder i en centralafrikansk lufthavn og får at vide, at mit fly er blevet aflyst. Altså, det her er ulideligt. Men maden er væsentligt bedre. Ja. Og, jo, det er det. Claus? Hvad? Skulle han ikke? Vil han ikke noget? Det bliver min koranafbrænding. Bare brænder Claus Hjort stumme valgplakat. Den er så... Men hvorfor... vil han slet ikke hold være kæft, med? Et øjeblik. Jeg er ikke vant til at blive afvist. Kiggede han tilbage, eller var han bare... Ja, gjorde så. Og så afviste han. Og jeg har endda været ude og gå tur med ham og en stumme hunde. Ej, hvor er det ladet. Og de var pisse biske, hans hunde. Det er sådan noget helt andet. Hvad så? Nej, ham, nej, fuck ham. Jo, nej, vi vil godt have Hjort. Nej, fuck ham. Nej, du, så lad ham være så fint på den. Hey, nu kommer Hjort. Godt. Hjort? Ikke Hjort. Hej, Claus. Gud. Ja, det er enormt længe siden. Hej, Claus. Hej. Du får lige den her og tale i, så at sige. Velkommen til. Herre forsvarsminister. Tak. Ja. Et par timer endnu. Hvordan har I det? Det er længe siden, jeg har vi har det varmt. Ja, altså, vi har det 1 milliard grader. Ja, men tænker jeg i livet i alle almindelige. Jamen, det er med på, men det går fint. Hvad er det for et indeklima, I debatterer med herinde i Højborg? Det må du fandme nok sige. Nej, man kan godt se, der bliver mest bare afventet lige pt. Altså, jeg kigger over på Kim, og han står også bare og venter lidt ligesom mig. Og det vil sige, when in doubt. Do as Kim. Do as the Romans do, ikke? Han står også bare og venter. Jeg kan prøve at stille mig lidt som Kim og se, om det hjælper. Ja, men det er det. Nu er man jo vidner her til hvad en valgaften i virkeligheden er. Altså vente. Så går vi i gult. Simon, varmeste aften i DK Pol nogensinde. Ja, altså, jeg vil bare sige, og det er jo selvfølgelig ikke en overraskelse for nogen, men Paludan klarer heller ikke varmen godt. Altså, der er et billede. Han er næsten smeltet. Altså, han er næsten blevet til en dej. Hvis I kan huske for nogle år siden, der var ham dejkunstneren. Jeg finder lige billedet. Dig kunst. Her. Her har vi billederne, Peter. Det her, det var et kunstværk, som for nogle år siden generede mange mennesker. Og det er faktisk det, det her, det er billeder af Rasmus Paludan. altså, det er der, vi er. Og det er ikke rart. Ja, Claus Risk her, han lukker sit parti. Nej. Vi laver er det breaking. Er det rigtigt? Ja, Claus Risk lukker sit parti. Vi laver kæmpe break. Claus Risk er kæmpe. Nej, bare stor gul. Kan vi gøre bjælken lidt større? Altså, så stor som muligt. Risk her. Lukker partiet. Var for høj. Var for høj. Det holder vi lige sygdomspalet. Er du også ved at stoppe mere med til? Jeg kan ikke trække vejret gennem næsten. Godt. Jeg har det med på samme måde. Det er det, jeg skulle håbe. Det er værre end Trump Tower, det her. Ja. Der er rapper i kommentarsporet på YouTube. Er det rigtigt? Helvede. Endelig. Og det vil vi gerne have. Endelig. Vi udløjer. Jeg dør. Over at snakke seriøst. Jeg kravler ned i den her palankaj og dør. I øvrigt, Hans Engel er over på TV2 og hygger. Gud, ja. Mine damer og herrer, her har jo spåkuglen, der altid tager fejl. 77% af stemmerne er talt op. Kristendemokraterne går markant frem i Ringkøbing-kredsen, hvilket bringer mig til Anders Akker. Jeg skulle til at sige, skal vi lige ringe? Kan vi få at ringe ham op, eller? Ja. Du får lige... det er fordi, vores headset hænger fast i palankajen. Det er bare ikke et problem, de har over på TV2, altså. Nej, det er det ikke. Men så skulle vi være bløde, og det vil du heller ikke. Jeg har det helt dårligt over, jeg trådte på Claus Hjorts valgplakat i protest. Det forstår jeg godt. Det var fandme han gik lige forbi mig. Det var fandme han gik forbi mig. Ja. Kan du høre noget? Ja. Det var det du til. YouGov. Det er Anders. Hej Anders, det er Esben og Peter. Hej. Forstyrrer vi? Ikke rigtigt. Ikke jeg rigtigt. Har ventet på det. Åh, det er vi glade for. Du lyder bedrøvet, Anders Akker.
Nej, jeg var skuffet over, at I ikke har ringet før. Jeg troede, jeg var jeres korrespondent i Ringkøbing. Det var altså ikke. Det er du også, men der har jo ikke været noget at rapportere før nu. Vi kan jo få at vide, at kristendemokraterne går kraftigt frem over ved Ringkøbingskjern. Jamen, jeg kan mærke bagtanken allerede. Det er det klassiske med at stigmatisere et område. Ja, præcis. Det næste, du stiller mig et spørgsmål om, det er fri abort og homoseksuel. Hvad er det, der foregår, Anders Akker? Vi er ved at stemme partierne i Folketinget, der gerne vil afskaffe retten til fri abort. Ved du hvad, lige nu der lyder det, som om du sidder på Moonbase Alpha med din nye frisyr. Og jeg kan simpelthen ikke høre, hvad du siger. Hej Tommy! Jamen, jeg ved ikke, der er et eller andet galt med... Du får lige en mikrofon. Er det okay? Ja. Du skal vide, det der foregår i kulissen lige nu, det er, at vi har lige smidt Anders Akker på. Han er vores korrespondent over i Ringkøbing Skjern, men vi tænkte, kød og blod, det er federe. Okay, tak. Hvad sker med stemmen? Er vi på nu? Ja, no. Det er live til. Det er live. Vi er bare ret uformelle. Det ser bare lidt sharpet ud, det må du undskylde. Hvad får dem der, Thijs? Hvad får dem der? Ej, ser du der. Utrevin, motherfathers. Der er fuldstændig vanvittige billeder, der kommer ind nu. Der er simpelthen lytter, der har fået tatoveret dum numse på torsoen. Og fra to utatoverede mænd er der? Med en tilsyneladende ret stor og dedikeret fanskare. Det var næsten for meget. Er vi ude i, at det her det går til det? Jeg er nødt til at få den fjernet. Jeg ved ikke, om Justine har tattoo removal på kundelyt også. Der er 1000 bobs. Vi får lige skrevet. Jeg skriver lige et dumt nose på. Jeg er altså sat ud af spillet med de der øjendrupper. Hvad er det her? Er vi det stærkeste næsespray i byen? Altså, jeg er helt... Jamen, nu er der hul igennem, til gengæld. Stængs den op, bro. Skud ud til Engel Schmidt lige her. Dum næse har jeg så skrevet, som really, idiot. It really stings the nostrils. It's quite pungent. Kristendemokraterne ser ud til ikke at komme ind, og det vil sige, så er der penge lige på kontoen. Og Enhedslisten står stadig til at gå tilbage. Røv og nøgler for dem. Dårlig stemning hjemme i bordet. Skal du have noget kokosvand? Nej, jeg vil betale hvad som helst for at slippe. Smager helvede til. Nu siger Anders Samuelsen noget, og han har altså historisk små læber. Og han har ikke ret meget læbe til daglig, men nu... Han er simpelthen ude af Folketinget. Samuelsen ude. Sindssygt. Ja, så ja, han kan skriv nu. Det, skriv det. Samuelsen ude. Kolon. Ej, sindssygt. Det er næsten ked af på en eller anden måde. Det er vi alle sammen ked af. Så. Vil I have Ja, tak. Jamen altså... Vi går i gult! Kim siger tak, Kim! Ikke så meget fordi, at Anders Samuelsen er ude, men mest fordi, at Kim Bilsøe Lassen kommer over og siger det ja, til os. Ja, tak! Det er et højdepunkt. Tusind tak, Kim! Se der! Okay. Det er, hvad man får ud af at bære hans kufferter til en måned. Kæft, hvor er det fedt, at Kim lige kommer over og giver breaking. Også fordi... Det der... Ja, det er jo det, vi er på hele tiden. Det er jo et åbent båndværksted, det her. Det der er sindssygt, ikke? Ja. Det er, at... Vi har lige sagt det, ja. Men der er ingen af os, der drømmer om at sige, det ved vi godt. Det er bare, tak sensei, tak senpai, tak. Jeg sad og tænkte, du siger ikke. Nej! Jeg vidste også godt, jeg ville ikke sige. Nå, men altså. Jeg har det meget bedre oven på den symbolin. Har du ikke også det? Nej, nu siger du bedre. Jeg kan trække vejret gennem næsen, men jeg har det ikke bedre. Okay, vi skal også lige have rundet. Vi har en... Nej, jeg har tabt mikrofonduppen ned i panangen. Bent. Og nu bliver det så pa. Altså hvis vi lige, jeg ved godt det her. Vaskes. Ja, det kan vi jo sige til en kæft for det godt. Han står der. En drøm vi har haft om Søren Pape Poulsen, og ja, vi har haft drømme om Søren Pape Poulsen. Mange. Det er at når han endelig langt om længe i det her liberale frisindede land siger ja til sin José, at han så rent faktisk i ligestillingstegn tager sin bedre halvdels efternavn, så han går for at være Søren Pape Poulsen til at være Søren Vaskes. Jeg lige. De er lidt varme i det, men altså, det gør jo ikke noget. Yes, så er vi på. Der bliver simpelthen bare skrevet bund i nul. Nu stiger seertallene. Det er en pres, Esben. Men det kan godt være, det er simpelthen bare det. Der bliver også en, der skriver, en lunken øl er bedre end ingen øl. Strålende. Tak for tippet. Ej, og nu er der Ren van Havn. De har ikke sponsoreret, men den må vi bare købt.
Lad os lige se med bagværk. Det var dog helt vildt lækkert. Ej, hvad må det kan være? Hvad må det kan være? Nej, nej! Det er jo sådan en nødebund. Det kan jeg ikke tåle. Satans. Der er fyldt med damer inde på Christiansborg, og jeg aner ikke, hvem de er. Hvad fanden laver de her? Så der skal vælges ind, eller? Ja, de sidder rigtig staset op, ligesom ja. Du ved, når der var fest i Krøniken, eller sådan et eller andet. Sådan helt. Jamen, det er altså meget, meget klassisk. Fine kjoler. Ja, og så alligevel ikke så fine kjoler på en måde. Nej, det er sådan lidt lanché kjoler, ja, hvor det er sådan lidt for ja, det er sådan lidt, nu skal den have et ordentligt spark til julefrokost, når jeg får etageklipper, hofteholder og alt sådan noget skidras der. Det er som om, de alle sammen har en du på fra nytårsaften. Ja, det mener jeg. Det er forfærdeligt. Jeg mener, at lige når skulle til at servere smørbrød på dem. Kæft, det er varmt. Hav, hey. Hey. Kan vi lige sende et kærligt tanke til Candy fra sæson 8 af Paradise Hotel, der sagde de famøse øer. Fuck, det er varmt. Fuck, det er varmt. Stop, stop, stop. Fuck, jeg sveder. Stop. Jeg tror, han kan sove. Jeg tror ikke, han bare har kaldt. Ej, hvis der er en, der ikke sover i det her land, så er det Mr. News. Han er latterlig. Men han kunne demonstrativt godt finde på ikke at tage den, fordi han er en... Nej, det er fordi... Ej, det er Søren Larsen. Jeg kan desværre ikke tage telefonen lige nu. Men send mig en sms eller skriv en mail på journalist Larsens nabolag. Ja. Kom. Hej, this is Søren Larsen. Sorry, I can't get to the phone right now, but you can send me an email on journalist@gmail.com. Hvis der nu kommer et tip, og du sidder der med Panama Papers under. Det gør han jo. Det gør han jo. Det er det, jeg mener. Hey, son. This is Peter and Espen from Val Amok. Yeah. Election Amok. Calling with a tip on, you know, the Panama Papers and all of the money that's been hidden in a tropical shelter on a bank account in the Cayman Islands. Just want yeah, to let and you also know. that sweaty guy from Tight Chorus is not gonna get in the parliament. It looks like. So everyone wins. And Søren, have a nice evening. Bye bye. Vi løber tør for idéer, men så er det jo godt, at vi har taget rekvisitter nok med til et helt kalenderår. Gør vi lige. Okay, valget. Vi kører en hurtig lynrunde. Ja. Anders Samuelsen. Skandaløst ude af dansk valg. Politik. Altså, vanvittigt dårligt valg. Uffe Elbæk. Tilbagegang. Altså, han er halveret. Ja, ja. Altså, helt elendigt. Mette Frederiksen, nøjeste statsminister. Og selvfølgelig holder hun bare præcis mandaterne, fordi så beregnende. Søren Pape Poulsen, det er vi lige fordoblet, eller hvad? Nye ministre. Et sted i udkanten af EU mod Balkan, der kører Ben Benson rundt i cirkler på sin motorcykel i eufori over, hvor godt det går lige nu. Ja, skud. Morten Østergaard, stor fremgang, stadig ulidelig. Super godt. Tillykke. Buzzcutten, det vil sige den lummer frisør fra Vejle området. Samme som Morten. Det er også gået fint. Altså, stadig ulidelig. Stig Grenov. Under spærregrænsen, og må stadig finde trøst blandt ligesillede i Pinsekirken. Ej, vi holder lige en pause, fordi der er noget ved... Jeg synes, det er lidt synd, at de startede hele dagen med stor jubel nede på en eller anden kaj, og Stig var glad, nu skulle de i Folketinget for første gang, jeg ved ikke, 15 år. Det skulle de ikke. Men Stig, det skulle de ikke. Men nu kan Stig gå tilbage og være god fysiklærer. Skuddet, vi har fået mange tip fra alle jer, der har haft Stig i fysiktimerne. Han skulle være en dejlig lærer. Det vil vi ønske Stig alt held og lykke med. Så springer vi lidt ud til højre. Ja. Rasmus Paludan. Kommer ikke ind. Skide træls. Han kommer herop. Han kommer herop og stå. Vi er med dig i sindet. Det er mest fordi han har fundet et vindue. Julefrokosten. Ja, selvfølgelig. Danmark er et julefrokost. Kæmpe, jamen det kunne man have sagt sig selv. Ja. Der var for meget bare røv på kopimaskinen faktor der til hun ikke skulle ind. Ja, selvfølgelig. Hun kommer ikke til at få noget ud af det, men hun kommer ind. Christian Thulesen Dahl, en af de mest markante skikkelser i moderne dansk politik, parlamentarisk grundlag for den siddende regering, bla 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 bla, halveret, og alle, der har samarbejdet med ham de sidste, ikke en, to, men måske i virkeligheden tre regeringsperioder, løber væk fra ham hurtigere end hæskerande. Så kommer vi til Elisabeth Arden. Og ja. Hvorfor har vi hende også lige? Jamen, fordi på en måde, der er det to historier. Stig stiller lidt selv ja, det, fordi hvis førnævnte Stig Grenov kunne have holdt sin kæft og passet sin orlov, så var hende her kommet på tinge. Men sådan gik det ikke. Og så har vi jo Claus Risk her, som altså grundet sin 6 meter og 32 er ude. Han var som sagt for høj. Ja. Og så har vi den siddende statsminister. Ja. Lars Løkke Rasmussen. Altså, klassevalg bliver formentlig siddende som formand i 30-40 år endnu.
han skal nok holde ved med næb og klør. Så kommer vi til Esbens roommate hjemme i det plankommunistiske foretagende på Nørrebro. Skipperen. For rastende til sit eget bedste. Ja, de havde regnet med, at det skulle blive altså kæmpe valg at slå Dansk Folkeparti. Det blev det ikke. Og nu er det bare klassisk Enhedslisten. Ja, ja. Lidt stor. Ja, ja. Lidt lille. Lidt rastende. Meget rastende. Godt. Vi får hende her, Mette Frederiksen, ind i statsministeriet. Det tror jeg godt. Det har jeg herovre. Så skal vi jo til at... Jeg synes jo allerede nu, fordi at vi faktisk er lidt foran schedule, Esben. Ja. Så skal vi næsten mingle, altså nyde det lidt. Det er jo for Elbæk, kom skal jeg ikke kunne tage og måske også kigge lidt fremad på regeringsdannelse. Ja. Hun er jo gået til valg på at ville have en mindretalsregering. Det vil sige, ja, hun vil bare en S-regering. Og så vil hun have alle de andre til at støtte hende. Ja. Hvilket jo giver god mening. Også meget sådan, jeg har lyttet mit liv. Det er det, man kalder en SAS-løsning. Hold kæft og ret ind. Hold kæft og ret ind. Der bliver gættet på, at SAS han ryger ind i Finansministeriet, hvilket er sindssygt. At han for 5-6 år siden ikke var... sikkerhedsgodkendt til at kunne være så meget som minister, og nu kan han sidde og styre hele Danmarks finanser. Der må vi her i programmet bringe en kæmpe appel til PET om at trække den der sikkerhedsgodkendelse tilbage, fordi det ved vi også alle sammen godt. Det var politisk pres og ikke en skid anden, der gjorde det i første omgang. Nå, udenrigsminister. Jeg ser screenshots af mig selv fra vores seere og tænker, hvem er den mand? Sådan ser jeg ikke hvem ud. Hvem er den mand? Er jeg... Altså, jeg ligner jo nærmest... Jeg ligner en blond Claus Hjort. Du ligner en, der er på vej til valgfest i et parti, jeg ligner en, der stiller op for stram kurs. Jeg skal simpelthen bare lige give et skud til alle vores seere, der bare har spillet helt vildt mange penge på alt muligt odds og bare vinder løs. Ja, kæft, vi har skabt nogle millionærer i aften. Ja, vi skaber den nye bitcoin-pirat, bare uden bitcoins og uden hestehæl. Prøv, vi skal jo også til at nærme os, at vi kalder den og siger, nu skal alle de her skønne mennesker, der har hjulpet os i aften, have lov at have fri. Er vi ved at være møre over hele linjen? Nej, men også fordi jeg tænker, vi har jo fået... Skal vi lige opsummere? Skal vi lige prøve at rent faktisk at bedrive noget journalistik et kort øjeblik? Hvorfor kamera er vi på? Det har jeg ikke gået op i 5 timer, så det her virker som et oplagt tidspunkt. Vi har fået en stram, varm valgaften, hvor prognoser nogenlunde har holdt lille overraskelse her og der. Ikke nogen... Vi er ikke kaldt her i programmet. Socialdemokratiet bliver største parti. Venstre får et kanonvalg, går frem. Lykke bliver i hvert fald alt, hvad vi kan se som formand lidt endnu. Måske 5 minutter, måske 5 år, hvem ved. Og Mette Frederiksen bliver efter alt at dømme statsminister. Vi ved ikke, hvem der kommer med i regeringen. Radikale bliver fordoblet. SF bliver fordoblet. Enhedslisten går lidt tilbage. Kristdemokraterne kommer ikke ind. Stram kurs kommer heldigvis ikke ind. Nye Borgerlige kommer ind, men kommer til at blive ligegyldige. Konservative får kanonvalg, bliver fordoblet. Liberal Alliance bliver sadet midt over. Og lidt til. Ind. Og Alternativet er også her nærmest glemt. Så vil vi også gerne bare have lov at sige tusind tak, både til sponsorer, der har været med til at sørge for, at vi kan lege noget udstyr, så der er fuld HD. Og Just Eat. Tak til Otzed, tak til Just Eat. Tak til Radising. Og så tusind tak til alle, der har været med til Radising, for at der er et signal til Anne Mette. Kirk Ørskov. Ja, for at gide at gøre det her, selvom hun er rig og ikke har brug for penge. Jeg skulle lige til at sige, altså hun har jo virkelig været en rigtig skruebrækker derhjemme. Hun gjorde det bare for at komme lidt ud. Ja, og det er skide godt. Tusind tak til Jonas, fordi han gad at bakse med. Ja, tak. Tak til Simon Sunde for at skrive Sosse Sass rigtigt i breaking-bjælken. Tak til Asmund for at have stået fuldstændig stille i 5 timer. Det er sygt, du ikke er død derovre. Vanvittigt. Altså, du er 12-mand, hvis vanvittigt. Jeg gør det. Det er fuldstændig magisk. Tak til Thomas, der laver en bagom valg og mok, som vi smider op på et tidspunkt. Han skal nok komme. Tak til alle jer, der har set med. Og meldt ind og sendt billeder og sendt tips og tricks. Vi bliver ikke mindre overrasket for hver valgaften, der går over, at I rent faktisk skider os med. Nej, det er ufatteligt. Tak til din bedre halvdel, Anna. Og så selvfølgelig altid det største tak til skøn Thijs. For at holde fokus for evigt og fuld HD. Ja, og så vigtigst af alt, tak til min forlovede, Anna Frank Møller Hvidkær. Så kommer der et andet navn på et tidspunkt. Vaskes. Anna Vaskes. Søren Pape løber med hende. Og det gør de jo i dansk politik. Det er jo ligesom Simon Emil. Nej, det skal vi ikke ind på. Hallo. Tak for at få alt det her til at ske. Ja. Og for at hyre alle de her mennesker. Og for... Altså bare sådan noget som den der holder til iPad. Jeg ved ikke. Det er ikke mig, der kom med den i hvert fald. Tak til Opinion og Megafon og alle de andre for at tak levere til nogle... Tak til Kim Bilsø. Altså det største tak. Og det er godt, han kommer til sidst. Tak til fucking Kim Bilsø. Ja,
Præcis. For ikke at have meldt os til savn og skilt. Ja, i DR. Og tak for at han lige tippede os 5 minutter efter om Anders Samuelsen. Er det Nicolai Vammens kone? Det går jeg ud fra. Alright. Eller også er det bare en anden dame, han har taget med. Så er det her, vi slutter. Vi siger tusind tak. Tak til Peter Faltoft. Tak til alle her rundt omkring. Altså igen. Hvor mange kameraer har vi? Jeg hader... altså, er vi det, jeg har? Jeg hader at slutte på en cliffhanger. Men vi er pisse syge, og vi vil hjem. Hvis I rent faktisk går op i, om landets udenrigsminister og leder af Liberale Alliance overhovedet er i politik i morgen, så må I se med på DR eller et eller andet. Tak for i aften. Tak for i aften. Hvad vil du sige til? Åh nej, nu tror de bare, det tror folk bare, det er et politisk parti. Ja. Altså, jeg skal skæres ud af den her. Han stod der længe. Han kunne tage det, der ikke er i orden, at det er så pixeleret. Det er blevet problemet af de her skønne mennesker. Tusind tak, fordi I ser det. Det var sikkert noget sjovt. Tillykke med valget, uanset om det var lyd af din humør. Jeg vil sige, fra team 2 til team 4, der kunne jeg ikke trække vejret ud gennem næsten. Så bliver det svært at snakke. Ja. Ej, den var lidt tuff. Men det er også sjovt. Det er som om, der altid skal være noget sygdom involveret, når vi laver valg. Ja. Vi modes. Det gik fandme, men det var præcis som vi snakkede om. Det gik så stærkt. Altså selvom det er 200 år, det gik så stærkt. De første 2 timer med gæster og sådan noget, der var... Det var vanvittigt. Det var fandme skægt. Ja. Varmt lidt. Mest bare varmen, faktisk. Men altså, ellers var det strålende, fordi folk var så søde. Alle jeres gæster svedte mere end jer. Det var helt... Ja. Jorden. Altså, Jorden. Ingen svedte mere end Jorden. Jeg var klar til at lave. Rasmus, du er den fucking vildeste i hele verden. Hold kæft, hvor er du, altså... Du har produceret, altså... Stjerne steady rock TV. Og på de helt rigtige ting. Ja, det er så sejt. Jeg har nogle gange, at vi holder på at blive lagt af midt. Ja, det synes jeg. Og kalder sit bundfældsadresse. Og ræber Lise Nørregård. Det er jo trods alt 3 fede adresser.